De hører fortiden til, og nu bliver de nedlagt i adskillige byer landet over. Parkeringsautomater er helt konkrete eksempler på forældet teknologi, der ikke længere giver mening. Vores byer er ved at blive intelligente, og her erstatter digital teknologi gammeldags automater. Nu til dags har skraldespandene chips indbygget, der fortæller, hvornår de skal tømmes, og man kan betale for sin parkering med apps, og snart begynder mobilen at guide dig hen til ledige parkeringspladser. Og det vender vi tilbage til. Byen er jo kun smart, hvis den er smart for os. Og smart er den, men det er ikke kun lysreguleringen eller skraldespandene med sensorer i, der er smarte. Vores smartphones bliver også mere og mere smarte. Vi møder jo en række forskellige apps i vores hverdag, som kan guide os i forbindelse med indkøb, i forbindelse med trafik, og i forbindelse med vejr og forurening og sådan noget. Så der er et kæmpe potentiale for en videreudvikling af smart city apps og elementer. Og vores opførsel og vores interagering med byen og med de sociale medier er jo data, som vi kan omsætte til apps, til funktionaliteter, som gør byen endnu smartere. Men den digitale transformation er ikke kun et udtryk for en smartere by. Faktisk kan noget så simpelt som parkering blive billigere for byens borgere. Det økonomiske fordel ved at nedlægge p-automater for kommunerne er først og fremmest den store initialinvestering, der er forbundet med opsætning, indkøb og opsætning af p-automater. Derudover er der selvfølgelig store driftsmæssige omkostninger. Alternativet for bilisterne er, at de kan anvende en p-app på deres smartphone, hvor man kan starte, stoppe og forlænge sin parkering. Fordelen ved det er, at man kun betaler for den præcis tid, man faktisk parkerer. Vi har analyser, der viser, at 44% overbetaler, når de går i P-automaten, og det slipper de altså for, hvis de bruger en P-app. De smarte byer er ikke bare smarte, de er også mere miljøvenlige. Digitale parkeringsløsninger er med til at fjerne trængsel og søgen efter P-pladser, ved simpelt at angive, hvor der er ledige pladser. Det skaber mindre kø og mindre forurening. Hvis man med en digitaliseret P-sektor reelt kan vise, hvor der er ledige parkeringspladser og guide folk hen til den nærmeste ledige parkeringsplads, så vil man kunne reducere trafikken med 30% og trængslen og tilsvarende mængde CO2-udslip. Det gør byen mere grøn, mere miljøvenlig og bedre at leve i simpelthen. Både i Aarhus og i København er man i fuld gang med at nedlægge P-automaterne og gøre hele parkeringsområdet digitale og altså app-baseret. Så vil du stadig nå at bruge en gammeldags P-automat, skal du skynde dig. Den er snart væk.